Det københavnske fiskemarked, som åbner her i dag. Det er selvfølgelig fisk på grill, det det handler om. Derfor vil jeg løfte sløret for, hvad der er årets pinsefisk. Og det er rødspætten. Den uofficielle Danmarksmester i rødspætte flåning. For jer, der ikke har hørt om den, så forstår det godt. Det er en meget, meget, meget savnomspunden og prestigefyldt titel, som vi går meget, meget lavt med. Fiskehus. Og et stort tillykke fra Danmarks Fiskehandler. Morten, tusind tak for indsatsen. Det ser fandme godt ud.